Vi skal langt tilbage, 1996. Det var sådan en majdag, og det er min første udebanetur. På det tidspunkt var det jo nogle af de kampe, hvor der var noget ekstra på spil. At det så er en kamp om mesterskabet, gør jo bare, at stemningen mellem fansene er endnu mere intens. Det var et fyldt stadion, altså jeg tror ikke, der kunne presses flere ind. Vi havde et hold, hvor at der ikke var så mange spillere, der havde prøvet at blive dansk mester før, og det giver selvfølgelig en lille anden stemning. Vi kommer jo foran lige før pausen, og alt ser godt ud. Peter Rudbæk må have sagt et eller andet specielt til AGF-spillerne. De kom i hvert fald forvandlet ud til anden halvleg. AGF de scorer tre gange, og det hele ser jo sort ud på det tidspunkt. AGF gør måske så den fejl, der trækker de sig en lille smule tilbage på banen. Så får vi så reduceret med Ebbe Sand. Det giver selvfølgelig den optimisme, der lige skal være, men vi er i helt slutfasen af kampen. Der kommer så et hjørnespark fra højre side. Mogens Krogh er med op i feltet på det her tidspunkt, og kommer faktisk også til en chance, men rammer den så ikke. Ebbe Skovdal står ude i udskiftningsboksen og råber mig den anden vej, men jeg hørte det ikke. Af en eller anden grund, så bliver Mogens Krogh stående op, og så kommer den ind igen. Så er det så Pierre Nielsen, der har trukket ud i kanten af feltet og får fat i bolden, og hælder den ind i hovedet igen på dem, der står inde i feltet. Den kommer jo så i det område, hvor jeg er, og jeg hopper op, og jeg hætter til den med hovedet, så sejler den ind stort set midt i målet, men helt op under overlæggeren. Så går folk fuldstændig amok, og det viser sig også, at det er det mål, der sådan i den sidste ende gør, at Brøndby vinder mesterskabet med et point til AGF. Det var det mesterskab, der ligesom fik os tilbage igen, hvor nogen havde tvivlet på, om vi kom.